Mie Bedesborg præsenterer Valgte Fakta. Velkommen til Valgte Fakta. Og linjefagene er idræt. Nu er vi på vej ud til idræt. Jeg hedder Magnus. Hvad er det, vi er lavet nu? Vi er ved at lave en dans. Vi er ved at lære en dans. Faktisk, som vores her. Vi skal danse til vores forældre. Glæder du dig til? Ja, virkelig meget. Jeg er ikke helt den store danske mus, eller jeg vil ikke sige, at jeg selv er Michael Jackson. Altså, jeg kan godt finde ud af tricksene. Hvad laver I måske ikke? Normalt så, jeg ved ikke, løber vi gør musik, ikke? Men vi danser også sådan ret tit. Selv her, hvor der er godt arrangement. Tak for det. Teater. Nu er vi på vej ind til teater. Hvad laver I nu? Vi sørger for, at lige nu så er vi i gang med at få lavet et lydmanuskript og lys med os, Og hvad skal I bruge det til? til at kunne få gang i scenen. Hvad synes du om nu her? Det er på teater, i stedet for idræt. Det går meget fedt. Har det fedt. Tak. Hej. Hej. Vi afbryder for en vigtig meddelelse. I dette klip ser vi Jonas for første gang score et mål. Det kan jeg ikke. Og Svensker er en dårlig taber. Og det var alt for denne udsendelse. Hej, mit navn er Lasse Kroh Otto. Jeg er her for at vise jer, hvordan man kommer til Faxe Ladeplads. Man kan tage toget. Og nu skal jeg vise jer rumvisning på skolen om, hvad vi laver på linjefagene. Kom så. Ja, det er godt. Kom. Det er fedt der. Køkken! Nu går jeg så ind til køkkenet. Og herovre står Lasse, der kommer så hen. Hvad så, Passer? Og så Lasse. Hvad laver du her? Jeg er ved at lave hellepausen, frugten.
Hvis man er nu gået ud efter sin linjefag, så er der dejlige vandmeloner, bananer, pærer og appelsiner. Så man kan få noget energi, og man er fri for fejltagelse i livet. Ja. Kan du godt lide at være i køkkenet så? Ja, det skal være i køkkenet, så hælder man også saftevand. Hvad har du så, der laver for eksempel? Vi laver alt muligt mad. Vi laver bøf med løg til frokost. Til frokost, der får vi varm, og så skal vi have bøf. Vi har måske lidt tørste. Ja. Og vi elsker bøf. Så. Der kunne du se, at Det var så lidt. Kom en anden god gang. det er nok. Vi ses derude. Tak til Patrick for at give et festligt interview i køkken. Og nu skal vi videre, hvor jeg interviewer gartneri. Og nu skal vi til gartneri. Goddag, Alex. Goddag. Hvad er det, I laver her? Vi er ved at plante blomsterløg, og det er tulipanløg, som vi har lagt på række. Ja. Og de skal bruges til foråret, hvor de blomstrer sig op og giver noget pænt at se på. Ja. Hvordan beskytter I det her? Vi beskytter det med nyttedyr, og det er sådan nogle små midder, der går ind i selve planten og dræber bladlus og hvide fluer, for at de ikke dræber vores planter. Okay. Jamen okay, dækker I det til med noget jord, eller hvordan kommer det til at se ud? Når hele rækken er færdig, så lægger vi et lille lag jord på. Ja. Og som I kan se, har vi vendt at lave spidsen opad. Ja. Hvis den havde vendt nedad, havde planten groet ned. Okay. Og så havde det været rødderne, der groede faktisk op. Okay, grineren. Så det er simpelthen derfor, at vi lægger dem på en bestemt måde. Ja, men tusind tak. Jamen, velbekomme. Det var fedt. Hej. Friluftsliv. Nu er vi på vej ind til friluftsliv. Hej. Hvad hedder du? Patrick. Okay. Hvad er du ved at lave? En skole. Hvordan laver man sådan en? Ja, du fælder et frisk træ. Så bruger du en stemmejern. Så du sætter ind fra midten af. Ja. Og så hugger ud. Ja. Hvad laver I normalt her på... Vi har fået det mest ud. Hvad laver I udenfor? Vi har lavet bådplads. Okay. Er der andet specielt, I laver? Vi har gerne at lave en shelter. Okay. Tak for interviewet. Og der er mere valgfaktor om lidt, men først TV-avisen. Hvem flyver du mig, mand? Det kommer ikke på storskærm, så kan jeg lukke, for den storskærm ryger. Mange storskærme er blevet revet ned på den måde, og vi forventer et højt antal i de kommende måneder. Nu hvor Sunk har indrømmet, at han vil smadre storskærm. Dyr og natur. Og nu skal vi til dyr og natur. Goddag, drenge. Goddag. Hvad er det, I laver her? Vi laver noget om fugleæderkopper. Om fugleæderkopper? Det er sådan noget, vi skal fremhæve det i morgen. Eller fremlægge. Ja, fremlægge for hvem? For hele skolen. Nå. Morgen tidlig. Okay. Ja, morgensang. Så. Og det bliver sgu da meget hyggeligt og sjovt at se, så det glæder jeg mig til. Hvorfor ikke er jeg nervøs? Nå, hvad synes I om dyr og natur hernede? Jeg synes, det er rigtig godt at være. Har I nogle yndlingsdyr? Ja, jeg har undulater. Nå? Det kan jeg rigtig godt lide. Okay, fedt. Hvad plejer I at lave hernede? Altså, vi passer dyrene, vi giver mad, og så giver vi vand, og så striler vi hesten. Jeg hører, vi har også nogle dyr, vi passer hernede selv, som vi også selv ejer. Er det rigtigt? Har I nogle dyr? Ja, kaniner. Ja, har I kaniner? Okay. Ja, så har vi altså også hesten. Okay. Ja. Nå, okay. Jamen, tusind tak, drenge. Så lidt. Det var så. Ja, tusind tak. Hej. Vi afbryder desværre programmet for en kort video. Jeg sagde ikke slip snoren! Husk ikke at slippe.
what friendship could be. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have mine. Do you know you are my very best friend? Ridning, fordi du tør. Tak for i aften.